Hej så folkens, velkommen til. Det er Fjord her. Jeg har en kasket på i dag. Og til at starte med, der vil jeg gerne undskylde for, at den her video højst sandsynligt bliver ikke særlig morsom. Den bliver måske lidt trist. Fordi i dag, der vil jeg svare på nogle små spørgsmål, som er blevet stillet til mig af private personer. Og også spørgsmål, som jeg efterfølgende har stillet mig selv. Men først så vil jeg lige snakke lidt om elefanten i rummet. Jeg har en hat på i dag, fordi at den her kasket her, den betyder rigtig meget for mig på nuværende tidspunkt. Som hvis jer, der har fulgt med over på Fjord Amsel kanalen, så i min sidste vlog derovre, så har jeg mistet min bedstefar. Og det har givet mig grundlag for nogle tanker og nogle ting, som jeg har været nødt til at overveje grundigt. Jeg vil godt lige starte den her video med at fortælle jer, hvad de symboler, der er her, de betyder for mig. Jeg ved godt, at det her det er et blad, og det her det er to knækkancer symboler. Men for mig har de her symboler et andet og mere vigtigt for mig i budskab. Den her, det blad her. Ja, det er et Pokémon badge. Men det symboliserer også et blad. Det blad her, for mig symboliserer det, vi er alle sammen blade i livets store skov. Det her knæk-cancer-symbol satte jeg i min hat, da jeg fandt ud af, at min bedstefar havde kræft. Det der knæk-cancer-symbol, det blev sat i for nylig. Det satte jeg i, da min bedstefar tabte kampen mod kræft. Så for mig har den her hat en meget, meget stor betydning. Men nu over til de spørgsmål, som jeg er blevet stillet af private personer. Jeg nævner ingen navn i den her video. Og hvis I derude har spørgsmål til mig, som I synes, at det kunne være rart at få svar på, skriv det her. Fordi kommentarsporet er jeres. Og jeg prøver på at læse alle kommentarer igennem. Specielt i den svære tid, jeg lige går igennem nu. Det første spørgsmål, som jeg er kommet ud for flere gange, det er, hvorfor startede du serien Lejlighedsfornyelse? Eller projekt Lejlighedsfornyelse? Og hvor langt er der tilbage i den? For at starte med at svare på det første spørgsmål, så lavede jeg projekt Lejlighedsfornyelse for at få min lejlighed til at se pænere ud, og jeg gerne ville vise det frem, så jeg også på et eller andet tidspunkt selv kunne se tilbage og se, ja okay, det har ændret sig, og hvis jeg en dag, måske, jeg ved det ikke, skulle flytte herfra igen, så ville jeg kunne se tilbage på og sige, det var altså en dejlig lejlighed, jeg havde der. Men nu er jeg kommet videre. Men jeg lavede projekt Lejlighedsfornyelse for at give et indblik i, at jeg har meget svært ved at bestemme mig for,
hvor ting de skal være, og hvad ting de skal være, og hvordan ting de skal være. Så, og så lavede jeg den også, fordi jeg synes det var sjovt at lave en sådan et nogle før og efter billeder. Men jeg synes bare, at det kunne være sjovt at lave før og efter videoer i stedet for. Og hvor mange episoder der er tilbage af den, det er, der er to episoder tilbage nu. Der er en episode, hvor jeg laver det nyt i køkkenet, som ikke bliver særlig langt, fordi så meget er det heller ikke at lave. Og så er der en episode ekstra, hvor jeg lige, sådan de lige ekstra små ting. Det vil sige, lige laver nogle ekstra ting herinde i soveværelset, laver nogle ekstra ting i gangen, i badeværelset, og i stuen, og ude i køkkenet, hvis det er nødvendigt. Det ved jeg ikke, om det er. I må lige have mig undskyld, jeg skal lige hente noget drik. Så fik jeg lige hentet mig en aprikosvand. Sukkerfri endda. Min stemme, når jeg snakker lidt for meget, så knækker min stemme lidt, så derfor noget drik. Det andet spørgsmål, som jeg har været stillet rigtig meget, det er, hvor ser jeg mig selv gå med det her? Altså, hvad vil jeg med den her kanal? Hvor langt vil jeg gå med den? Og det har jeg egentlig haft i tankerne om i lang tid. Hvor vil jeg gå med den her kanal? Og hvor langt vil jeg gå med kanalen? Og hvor vil jeg gå med den anden kanal, jeg har, altså Fjord Ham Selv? Jeg tænker, at den her kanal, altså Fjordkanalen her, på et eller andet tidspunkt inden for nærmeste fremtid, når jeg er færdig med at lave de serier og ting, jeg gerne vil, at den serie, jeg gerne vil lave, altså projekt lejlighedsfornyelse, så tror jeg, at den sådan går lidt tilbage, og sådan at jeg uploader noget andet på den her kanal. Imens at min mere fremtrædende kanal, som er min blogging-kanal, den nok træder mere frem, tænker jeg. Fordi jeg har aldrig haft en intention om at skulle tjene penge på det her. Jeg har aldrig ville tjene penge på det. Det her, det er min hobby. Det er det, jeg synes er sjovt at lave. Og sketches og skuespil er bare det, jeg synes er voldsjovt. Men jeg tror, at i fremtiden, der tror jeg, at jeg vil nok blive mere aktiv over på Fjord Ham Selv-kanalen. Også fordi, at det er mere mig. Når jeg laver videoer herover til, så er der rigtig mange gange, hvor det er enten serier, eller også er det karakterer, jeg går ind i, eller sådan noget. Og så kommer vi til det tredje spørgsmål. Men før vi kommer til det tredje spørgsmål, så er jeg nødt til lige at afrunde den her. Jeg har ikke tænkt mig at stoppe 100% med at lægge videoer op på den her kanal. Der kommer til at gå rigtig lang tid imellem uploadsene. Fordi, og det vil jeg forklare lidt mere i den næste spørgsmål, altså spørgsmål 3, hvorfor at der kommer til at gå lang tid imellem. Til gengæld, så kan I altid finde mig over på Fjord Ham Selv-kanalen, hvor jeg nok vil begynde at vlogge noget mere. Også fordi jeg synes, at vlogging er rigtig, rigtig hyggeligt. Og jeg synes bare, det er noget mere nemt at lave vlogs, i stedet for at skulle finde på en ny, sjov video til den her kanal.
Så nej, jeg stopper ikke på den her kanal. Ikke 100%. Men der kommer til at gå længere mellem uploadsene fra den sidste episode af Projekt Lejlighedsfornyelse er blevet uploadet. Nå. Spørgsmål 3, det er, hvad er det, du gerne vil med kanalen? Og hvad ser du dig selv lave fremadrettet? Det, jeg ser mig selv lave fremadrettet, det er, at jeg gerne vil gå lidt mere over i film. Altså lave film. Forskellige former for film. Gyserfilm. Komediefilm. Drama. Jeg har en film, som jeg har arbejdet på, en filmmanuskrift, som jeg har arbejdet på i rigtig, rigtig lang tid, som jeg godt kunne tænke mig at lave. Men det kræver nogle skuespillere, det kræver nogle dage, hvor jeg samler nogle venner, så vi kan optage sammen. Det kræver, at jeg begynder at gå lidt mere ind i min baggrund, altså min de steder, jeg filmer. Og jeg vil rigtig gerne lave film. Og det har altid været min idé og min drøm at lave film. Altså i spillefilmslængde, det vil sige videoer, der er over en time lange. Og nogle kortfilm, som er måske en halv time eller sådan noget. Det har altid været min plan med den her kanal. Det har altid været min idé, eller ikke, det er ikke noget af min plan af den her kanal. Det har altid været min idé og min store passion at lave film og skrive dem. Skrive manuskrifter, skrive historien. Og det er også derfor, at det kan vi så høre lidt mere om senere hen i videoen her. En ny vej, jeg også vil gå samtidig med, at jeg laver de her videoer og film. Fordi over på Fjordham selv, der bliver der ikke ændret på noget. Der kommer stadigvæk til at være vlogs. Forhåbentlig, nu siger jeg bare forhåbentlig, fra og med 2026, håber jeg på, at der kan komme nogle rejsevlogs op også. Min store lyst, det er at komme til London og se det her Harry Potter Museum. Så jeg er rimelig stor Harry Potter-fan. Så er det en af de ting, jeg selvfølgelig rigtig gerne vil. Spørgsmål nummer 4. Hvad er den her nye vej, du går og altid snakker om? Jeg har gået og snakket med mine venner og min familie om den her nye vej i rigtig lang tid, men har ikke vidst, hvordan jeg skulle få det fortalt til jer. Det, som der kommer til at ske fremadrettet, det er, at jeg vil begynde at skrive historier, lave tegneserier, lave bøger, skrive dem, tegne til, komme ud og opleve naturen, sidde og få inspiration derude, og som selvfølgelig også giver anledning til nogle vlogs. Men det er mit primære mål, det er, at jeg skal få lavet en bog og få den udgivet. Jeg ved ikke, hvad bogen kommer til at handle om endnu, eller hvad bøgerne kommer til at handle om endnu. Men jeg har en idé til en gyserbog, og jeg har en idé til en normal bog, altså fantasy-agtig bog. Og jeg har også en idé til en normal skrevet bog. Ja. Ideen med bogen, med at lave en bog, det er, at jeg går max ind på at skrive historien, jeg går max ind på at tegne, lave de her illustrationer, der skal til. Og det er også derfor, jeg lige nu er i gang med at spare op til en tegnetablet. Jeg ved ikke, om nogen af jer derude ved, hvad en tegnetablet er.
Det er en kæmpe stor tablet egentlig, som hvor der medfølger en sådan en plastikpind eller noget, eller metalpind, og så kan man tegne i hånden, men digitalt. Og det kunne jeg rigtig godt tænke mig. Og derfor er det, at jeg er nødt til at lægge en dæmper på at lave videoer her på kanalen. Og lægge en dæmper på at få at lave så mange forskellige uploads, som jeg egentlig ikke har en stor interesse i. Jeg synes, det er sjovt at lave den her serie med projektlejlighedsfornyelse. Men udover det, så har jeg ikke været så engageret i andre slags videoer af den slags kaliber. Og at min bedstefar ikke er her mere, det har bare sat rigtig mange ting i perspektiv for mig. Jeg håber, at I stadigvæk vil følge med på min rejse fremadrettet og følge med og glæde jer til de film, der udkommer her på kanalen. Selvfølgelig, inden at filmen udkommer, laver jeg højst sandsynligt en trailer til den, sådan at I kan have noget at glæde jer til. Jeg regner med, at traileren nok kommer ud måske en uges tid eller en måneds tid, før at selve filmen kommer ud. Det er også min idé at lægge mere og mere arbejde i de visuelle effekter i filmene, så at jeg ikke bare sidder og laver en video. Nu sætter jeg lige det her plugin her. Så sjovt er det heller ikke. Jeg håber, I vil følge med i min rejse fremadrettet her. Også over på Fjordham selv selvfølgelig. Og hvis I ikke har lyst til at følge med mere, så er det også ganske i orden. Jeg tvinger ingen til at subscribe til den her kanal. Det er hyggeligt, hvis I følger med, og det er rart, hvis I følger med. Men I behøver det ikke, hvis I ikke vil. Det er helt op til jer selv. Tusind tak, fordi se med på den her video. Jeg håber, I har set hertil. Hvis I har set hertil, så husk at smide videoen et like. Skriv herned under kommentarfeltet, hvis der er noget, som I godt kunne tænke jer at spørge mig om. Altså nogle spørgsmål, I har til mig. Så laver jeg måske sådan her video igen. Hvis der kommer nok spørgsmål, sådan noget Ask Me-agtigt eller andet. Og jeg skal sige, at de spørgsmål, der er blevet stillet til den her Ask Me-video, eller den her video, er blevet lavet. Er blevet fra min familie og mine venner. Det er bestilt fra min familie og venner. Bestilt. Det lyder som, at jeg er bestilt. Tusind tak, fordi I gad så med. Husk at like, abonnere og kommentere, hvis der I har lyst til det. Ellers så ses vi bare igen i min næste video. Hej hej.